det her, vi skal se, hvem der er, der hører musik. Hvad er det der? Det er Hamdi. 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 En statsminister. I got no money, man. Tyvær, et eller andet. Det er fordi, du er en papfigur. Ida, hun har fødselsdag i dag. Lad os sige tillykke til Ida. Tillykke, Ida. Tillykke, Ida. Jeg var det klar. Hold da væk. Hov, jeg findede din patter. Lidt til vi var Karoline. Karoline, hvordan har du det med lort? Jeg har det rigtig godt. Karoline, vi har valgt dig brød her frem for dig. Mine bene is sitting fast. You should be an X-factor or something. Det er min oldemor. So fucking. Hun er min oldemor. Hvorfor sker jeg? Jeg kan ikke se dig, hvad det du var. Hvorfor zoomer du? Jeg har ikke svaret den. Jo, du har. Nej, den var sådan der, da du gav den til. Ja, den var. Det var den. Nej, mit ligger altså bare lidt. Prøv at læse om Morten. Jeg vil ikke lave med ham. Han er bare mærkelig. Og hvad kan man lære af det? At skyde på færdselsreglerne. Det ligner ikke klart Morten. Det er forkert. Velkommen til Karoline. Hun har noget meget spændende at sige. Merry Christmas! Merry Christmas, Merry Christmas! Tango! And a Happy New Year! Tango! Værsgo, jeg gør Maria bagfra. Hun er nemlig hepatitis. Hvad er det? Hepatitis A. Er det ikke diarré eller sådan noget? Farvel, min engel. It's good, it's good.